Erik Marksen, som ligger så på kanten af feltet. De ved det også godt, Sønderjyske, fordi de har sat Sløjks. Det er Erik Marksen op. Sløjks, som følger med så godt han kan, og stadig er der over mod Marksen. Og så er der chancer, der er mål! Mål til hjemmeholdet. Og det er Nikolaj Poulsen, som tager turen ud mod hjørnefladet, og som sender Randers i front. Helt over til den fjerneste stang, her ser vi. Marksen, der ikke kan nå, men det kan Jonas Bager, så er det faktisk fantastisk godt drejet her. Nikolaj Poulsen har voldsomt hårdt pres inden for en for han drejede bolden ind forbi Sebastian Melitz. Det er godt lavet. Første sæsonskolen til Nikolaj Poulsen, og hvilken hævn er sødere end den, man laver, når man lige for 5 minutter siden har ligget i græs og fået behandling. Så er det altså en herlig måde at svare igen på med en scoring til 1-0. Og Nikolaj Poulsen afleverer den frem i banen, og Åkvist. Det er måske en god position til Åkvist. Han har før gjort rundt på Sønderjyske. Og Ries! Lige forbi stolpen. Ja, det er gode ting. Jordi Thompson har holdt åbent hjemme på kontoret. Ingenting, siger Mikkel Johansen omkring sammenstødet der. Der er mange af de der små sammenstød hele tiden i kampen her. Lovanitsev. Så stor mulighed til Randers. Og her! Og det er skydetelt lige nu omkring milesmålet. Kort variant. Lige Simling. Og det er lige før, det er Sønderjyskes største mulighed, som vi får her fra distancen fra Nicky Simlingen. For i hvert fald udfordret Patrick Karlgren godt. Men hvad var det, han sagde, Tommy Beckmann? Han var i chok. Og han ikke har fået et gult kort endnu. Godt lavet af bar. Det er nemlig godt lavet af bar. Og her er Absalonsen! Og så er der udlignet! Netop skiftet ind. Han har ikke været på banen i mere end et par minutter. Og han har også været impliceret i en chance for bare et par minutter siden også. Ja, de er trængt til noget. Sønderjyske, det er Tobias Damsgaard, der er uheldig med at nærmest at spille bolden lige i løbet på Absalonsen og rammer den en. Jeg tænker i forhold til Patrick Karlgren. Der er Damsgaard. Vilsum. Der ligger der Absalonsen også med. Absalonsen ligger modsat i en god position. Får fat i den, og det er lige før, at han kan komme til afslutningen. Mart Lieder. Ja, det er tæt på, at det er godt nået Absalonsen. Mere af det. Vilsom her. Johnny Thompson er til synligheden slet ikke op der, Absalonsen. Ja, så er der jo straffespark. Prøv at se Jonas Bager. Det er en detalje. Ja, det er jo, du kan ikke lige se det der med, at han har simpelthen fat i trøjen på Mart Lieder. Det er en kæmpe duel, det her. Prøv at se mellem Jonas Bager og Mart Lieder, og det blev den sidste duel, og det blev den sidste bold i en kamp. Der er masser af meget, meget lige opgør.